Jeg hedder Morten, og Jeg hedder Nejma. Og jeg hedder Laura. ja, og vi har kemi og matematik på A-niveau, og vi går i 2. Y på Aarhus Statsgymnasium. God blanding af Teori og forsøg. en masse forsøg. Præcis. Man kan sige, altså, nu har vi jo både kemi og matematik sammen, og sådan selve teorien omkring en masse, hvad kan man sige, de kemiske emner, det indeholder en masse matematik, hvilket gør, at det både gør det nemmere at forstå matematikken, men også kemien og sådan noget, så de arbejder godt sammen, de to fag, så forståelsen for de to fag, den bliver nemmere, Ja, det end hænger man godt har sammen. dem sammen, Ja. kan man sige. Altså vi får det pakket ind, altså emnerne. For eksempel i kemi, så har vi jo haft om kage og giftmor Vingummi. og gift. Ja, vi har en vingummi lige nu, ja. Og så, altså, der er en masse teori, vi har om syrebaser og forskellige ting. Men det bliver sådan pakket ind i sådan et hyggeligt emne. Så det er sådan noget med, at okay, nu har vi det her morforsøg, og hvordan har du tænkt dig at dræbe den her person med den her dosis, og så skal vi så lige sådan lave udregningerne. Så det er lidt mere komisk og sådan hyggeligt. Ja. Ja, præcis. 2,4 dimetrofenylhydrazin. Det er meget sådan hygge. Ja. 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 Ja, vi skal til Firenze på studietur i foråret, hvor altså, vi går egentlig i papegøjeklasse, men vi har begge to matematik på A, hvor jeg tror, det er mest matematikken, der bliver relevant på den her studietur, kan man sige. Ja, der er noget med, jeg mener, der er en katedral i Firenze, hvor der er noget med matematikken, og hvordan den er blevet bygget og alt muligt. Sådan. Ja. Det bliver godt.